Erik Bering og Bjarne Als pynter julebordet. Før var der bleer til piger og bleer til drenge. Men nu introduceres ny Pampers Unisex. Ny Pampers Unisex er så meget tørre, at næsten intet kommer tilbage på huden. Selv når barnet lægger pres på bleen. Ny Pampers Baby Dry Extra. Den tørreste ble nogensinde for tørre og gladere børn. Larsen har 218 fordele, som du kan læse om i det nye store sommerkatalog. Du kan komme til Florida med vores fly fra kun 29,98 eller besøg det farverige og ægte Mexico i Puerto Vallarta fra kun 34,98. Nyd Østens smukke strande og fantastiske kultur fra kun 34,98. Hent det store sommerkatalog i Jysk Sengetøjslager. Ud at rejse. Tjek mulighederne på TV2's tekst-TV. Se under ferie og rejser på side 250. TV2's tekst-TV. Sidste nyt. Hvert minut. Der er masser af julegodter for hele familien i julen på TV2. For eksempel om den 12-årige Jane, hvis mor kommer på hospitalet, så hun selv må bo hos sin rige bedstemor. Der finder hun ud af, at hendes far, ikke som hun troede, er død. Holdet bag filmen står også bag serien om denne unge dame, den forældreløse Anne, der bor hos et ældre søskendepar, men som er på kant med alle i byen. Anne fra Grønnebakken har nemlig temperament. Det har denne kvinde så sandelig også. Men det er nu et mere underartet temperament. Oplev H.C. Andersens fantastiske eventyr om de to børn og snedronningen juleaftensdag. Et rigtigt eventyr er også fortællingen om drengen Joe og hans hund Lassie, der på grund af dårlige tider bliver solgt til en rig hertug, og hans barnebarn spillet af Elisabeth Taylor. Se klassikeren første juledag. Og så er der miniserien om prinsen og tiggerdrengen, der kommer til verden samtidig i 1500-tallets London. De to drenges liv former sig vidt forskelligt, men skæbnen knytter dem sammen i Mark Twains gribende eventyr. Rigtig god fornøjelse til hele familien i julen på TV2. Victoria. Oplev Julie Andrews og hendes mange musical-succeser. Fra My Fair Lady til den nyeste Victor Victoria. Julie Andrews tilbage på Broadway og her på TV2, juleaften 2010. Hvad så med den her? Prøv at knække den. Parvis. Steris. Lysost. Parvis lysost? Nej, det er som en bare, hvad Olsenbanden skal bruge til et kup. Kæft, sikkert en ørn. Vi kalder den gamle Olsen. Har du hørt det, Egon? Gamle Olsen, du har sgu fået en ost opkaldt. Så er det godt. Olsenbandens flugt over plankeværket. 2. juledag 1915. Er det så her på TV 2? Ja. Venskabsbåndet har hidtil båret de fleste af pigerne gennem det farlige liv som prostituerede, men nu føler Carol, at det er hendes tur, at nogen lurer på hende. Det forløb i sidste afsnit om 25 minutter. Her på station 2 møder de usædvanligt tidligt, og så ved de endda ikke spor om, at de kan risikere superhemmelige gæster.